Vi starter sådan lidt stille og roligt med at varme lidt, og så laver vi nogle små lette boldøvelser til at starte med, og så begynder vi sådan at se, hvordan efter hvert lidt år, så spille lidt over nettet og bare få bolden til at køre lidt. Kom. Super. Du er jo tennistræner i Allerød for handicappede børn og unge. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Er det noget, som du kan sige, at en amputeret kunne have glæde af? Ja, helt bestemt. Altså, tennis, kørestolstennis er jo på den måde en meget sådan åben sport. Der er ikke rigtig nogen begrænsninger, udover at man selvfølgelig skal have en eller anden grund til at sidde i kørestol, men det er ikke begrænset til en bestemt gruppe. Der er rigtig mange amputerede, der spiller, der er rigtig mange med rygmarvsskader, der spiller. Så der er ikke nogen, hvad skal man sige, man behøver at tilhøre en bestemt kategori for at spille kørestolstennis. Jeg synes jo selv, det er et rigtig sjovt spil. Det er et rigtig svært spil. Man kan godt komme i gang med at spille, men der vil altid være noget, man kan udvikle videre og blive bedre til undervejs. Så på den måde er det sådan det er en konstant udfordring. Den del, man kører med, er i virkeligheden på højre hånd, men den hånd, man har catcheren i. Det er tommelfingeren og så tommelfingerens fod. Og det vil sige, at man så løsner grebet en lille smule om catcheren, så man har det sådan lidt halvvejs ud i fingerspidserne. Og så maser man ellers sammen omkring både catcheren og ringen. Så man ikke risikerer at ryge ud med catcheren? Ja, altså det handler egentlig mest bare om at få det bedste greb, ikke? Ja. Hvis man kommer til at hakke catcheren i gulvet, det er der ikke noget, sådan det sker engang med. Det er ja. Ej, hvor kæft, man tårer. Sådan, Jeg spillede i, det ved jeg ikke, lidt mere end 10 år måske. Og jeg synes, det er rigtig dejligt. Jeg spiller desværre kun om sommeren. Men der spiller jeg sådan cirka en gang om ugen på de lokale tennisbaner, som ligger tæt på hvor jeg bor. Ja. Hvad med sådan alt det der udstyr? Man kigger jo på de der fantastiske specielle stole og sådan noget. Hvordan skal man have sådan noget udstyr til det? Ja. Det kræver en særlig sportsstol. Det er en tenniskørestol. Der er også nogle, de ligner dem, man spiller basket i, så det er sådan en stol. Og det kræver det, fordi det er en stol, som har skråtstillende hjul, og som har en bagstopper, sådan til at du kan bevæge dig frit. Og så er den indstillet sådan til, at du sidder over akslen. Du manøvrerer den rigtig hurtigt og rigtig let og rigtig nemt. Så sådan en skal man have. Men de fleste, og også min, der søger man nogle fonde. Hvis man kan søge fonde gennem en klub, så fonde og legater. Igennem en klub? Ja, det er klubben. Ikke, hvis du søger som privatperson, så er det afhængigt af dine egne økonomiske forhold. Og så er det jo nok de færreste, der vil kunne få. Men hvis man søger gennem en klub, så kan det godt lade sig gøre. Og det vil sige, at man går altså hen til klubbens formand og spørger, hvordan? Ja, så i vores tilfælde, vi var nogle stykker, der ville starte op, og så aftalte vi med klubben, at det sørgede vi selv for alt det der med at søge, og så fik fat i legathåndbogen, og så gik vi ellers i gang med at sende ansøgninger. Altså, I gjorde det faktisk selv, jo? Ja. Og hvad fik I så? Hvad fik I ud af de der ansøgninger? Vi fik, så vi kunne købe, jeg kan ikke huske, om det var 2 eller 3 stole. Og prisen er jo høj, ikke? Altså, ja, jeg ved ikke, jeg kender ikke den opdaterede pris, men altså, jeg mener, min den kostede omkring 25.000. Så det er ikke helt billigt. Til gengæld så holder de jo også al den tid, du spiller tennis. Samtidig så er det jo en sport, som du kan dyrke mange steder. Der er vi jo lidt på den som handicapper nogle gange, at det kan være svært at finde steder, man kan dyrke sin sport. Men tennisbaner er der jo i hver by nærmest. Og du kan spille det med andre kørestolsspillere, men du kan også spille det med stående. Jeg spiller selv med min bror, som er stående. Og det er fint nok. Altså, reglerne er de samme. Bolden må hoppe 2 gange på min side, og 1 gang på hans side.
Og på verdensplan, så er det jo virkelig en sport, der er udbredt. Så dem, der er rigtig gode, de tager til udlandet og spiller. Og der er jo også nogen, der lever professionelt af det. I Danmark også? Nej, ikke i Danmark. Ikke i Danmark. Ikke i Danmark. Men ude i udlandet er der. Og der er masser af turneringer. Så der er ikke så meget herhjemme i Danmark. Der er der et fælles turnering om året plus når så lige mødes. Men i udlandet der er der masser. Ej, hvor er det til lang siden, så kan I måske tage en sprinter på hver anden side. Undskyld, jeg hører ikke. Jeg har ikke engang på det. Hvis de samles af, så det bliver meget irriterende. Jo. Nej, men det er nødt til at være en stor drejer.